guys, hey, it's Anna. Welcome to back to a new video. Today, there will be no special in a bar with Ronnie me compound. And I will tell you, boy. So, let's begin. Here we go. There was pool. Next is door. Hej far. Filmer. Ja. Det er gym. Jeg har været herover en gang, men det er også det. Så er det mig, som der bor i det her hus. Som der er herhen. Så er der også nogen, der bor her. Og her. Det her hus, det er det største. Men der er ikke sådan helt lige nogen, som der bor der lige nu. De flyttede ud for lidt tid siden. Jeg ved ikke, hvor lang tid det var. Men de flyttede ud sådan omkring. Det var ikke 4, et måned siden. Hvis I kan se. Her, det var også her, hvor vi filmede filmen Clone Wars. Se, så stod. Så var det min ven, der kom ud her fra starten. Så kan I lige se det imens. Der er lyst. Jeg vil ikke sådan helt lige gå op deroppe. Der er lejligheder. 4 lejligheder deroppe. Men der er sådan en mand, som der står der. Så det gør jeg ikke. Men så er der også nogle, hvor der. Der er så ret stort hus. Og det her, det er så en gang. Og så bor jeg her. Nå. Men det var bare det, som jeg gider at vise jer i den her video. Hej hej.